Oliver. Jeg hedder Oliver. Jeg hedder Oliver. Hvad? Oliver! Er der rødt? Skal jeg trykke på den rød? Du kan kun filme bordet om det. Filmer du kun bordet? Ja. Men du skal ikke kun se mit hoved under. Ja. Julian, jeg har en god idé. I stedet for tricks,